Hej, jeg hedder Mohammed Al-Jabori, og jeg vil gerne forklare lidt, hvad vognbaneskift og sammenfletning er. Vognbaneskift og sammenfletning. Du skal lære at foretage vognbaneskift og sammenfletning, herunder være opmærksom på andre køretøjers placering, især i de blinde vinkler. Det er meget vigtigt, at man orienterer sig. Især de blinde vinkler, fordi der kan gemt en cyklist eller knallert eller andre biler. Vognbaneskift. Pilene for vognbaneskift angiver, at du snart skal skifte til den vognbane, pilene peger imod. Det er dem, I kan se der, hvor det hvide bil er. Vognbanelinjer ført helt gennem til et sted, hvor antallet af vognbaner formindskes. Understreger reglen for vognbaneskift. Det vil sige, at du kun må skifte vognbane, hvis det kan gøres uden at være til fare eller udnyttig ulempe. Ved vognbaneskift er det dit ansvar at manøvrere kan lade sig gøre. Orienter dig grundigt i spejlene og over skuldrene. Ved vognbaneskift skal du så vidt muligt undlade at skifte vognbane, hvis den øvrige færdsel derved tvinges til at nedsætte hastigheden. Giv tegn med blinklyset i god tid for at vise din hensigt. For eksempelvis, hvis det kan være til vejledende for den øvrige trafik, eller hvis bagved kørende er tæt på. Sammenfletning. Vognbanelinjer, hvis I lægger mærke til herhen, så bliver det afbrudt et stykke før stedet, hvor antallet af vognbaner formindskes. Understreger reglen for sammenfletning. Det vil sige, at du skal tilpasse hastigheden til de kørende i vognbane ved siden af, og udnytte et passende stort forhold til at flette ind. De kørende i vognbane ved siden af skal hjælpe den, der vil flette ind, ved for eksempel at ændre hastigheden, og derved skaffe plads. Gensidig hensyn er meget vigtigt her. Ved sammenfletning er det begge partner, der har ansvar for, at manøvren kan lade sig gøre. Begge partner skal tilpasse hastigheden efter princippet, at den forreste bil kører først. Orienter dig grundigt i spejlene og over skulderen. Afpas hastigheden til de kørende, du vil flette sammen med. Husk de blinde vinkler. Hvis det er nødvendigt, så giv tegn til sammenfletning for at tydeliggøre hastigheden. Tavlen her, den angiver, at kørebanerne løber sammen. Og den ser man ofte i sammenfletningen, når man kører ned ad motorvejen. Tavlen her om sammenfletning, den viser om vognbanens forløb, som formindsker 2 baner til 1. Og den ser man ofte ind i byen eller andre strækninger. Vognbaneskift her, der ser man den også ofte ind i byen, og forskellen er fra sammenfletning, som er her. Hvis I lægger mærke til, er der ikke en streg, som er fuld igennem. Det vil så sige, at det er sammenfletning. Og fordi der kommer nogle streger her hele vejen igennem, så bliver det så vognbaneskift. Det er så krybespor. Og krybespor betyder, at kan man ikke mindst køre 50 km/t, skal man køre ud i krybesport herude. Dette gælder for alle køretøjer. Man skal køre efter reglen for vognbaneskift, igen fordi der er nogle streger her. Så kører man over 50, så er det både her og her, men vil man gerne køre under 50, så er det heroppe, man skal flytte. Tak for denne gang. Jeg håber, I har lært noget af det her. Jeg ser frem til at se jer til undervisningen.